så prøver vi dagbog fra Banff, dag 4. Simon, enlighten os om, hvad dagen er bedrevet med. Jo, der kan jeg lige begynde at sige, at i dag har vi sat Rasmus af, han skulle pleje sine ømme muskler, og lige finde ud af... We just make a video diary for friends back home. Feel free to participate. Jamen Rasmus, han skulle blive hjemme og pleje sine ømme muskler og sine ømme lunger, eller? Yes. og lige komme på toppen igen og være fuldstændig klar til, når vi skal til Kicking Horse i morgen. Så Lasse og jeg har bedrevet dag 4 med lidt skitur, 2 skiers, Zero Borders. Ja, går godt. Det er som det skal være. Og vi har været over i noget, der hedder Whitehorn Ball, som vi ikke rigtig har været i før, fordi at, den eneste vej dertil er via en slæbelift, som er rigtig lang og stejl, så der forstod vi godt, at Vejle ikke ville med. Så det har vi gemt til i dag. Men der har vi taget på gode runs. Og første run gik godt, Lasse? Jo, det synes jeg. Prøvede at køre ned af et af de der fine, nogenlunde stejle stykker, men ikke så stejlt, at det gjorde noget. Og så vælger jeg at bore den højre ski ned i en vinkel på 45 grader i den temmelig dybe sne, så man flyver et pænt stykke og triller resten af det pæne stykke ned, mens at den ene ski, den som ikke sidder fast i sneen, er valgt at flyve længere ned, end jeg har. Så jeg skal først op og hente den ski, som sidder fast, lige finde min stave, og så kravle ned ad bakken og hente den sidste ski. Så det var en fed dag, fed måde at starte sådan en lang, aktiv skidag på. Jeg var helt smadret efter 10 minutters kørsel. Det var stort. Men derefter, så gik det jo godt. Ja, vi tog et par ture mere deroppe, og valgte at gå helt over i den modsatte side af den her borg, og jamen der kunne vi finde lidt sådan rimelig fresh powder, som vi nåede godt af. Vi var ude at gå på helt op på kanten af noget bjergværk for at komme over, men det var nemt gjort, og det betød, at vi fik et par rigtig gode powder runs. Ja, det var fedt. Det er jo nok noget af det fineste powder, vi har fået og fået indtil videre. Og så har vejret bare været genialt, altså der er ikke noget sky på solen overhovedet eller derinde, så det har bare været... Der undskylder vi selvfølgelig lige for manglende billeder derudfra, for vi har glemt at tage kameraerne. Ja. Yes. Men sådan er det. Så kan man til gengæld bruge sin eftermiddag på at kigge på nyt digikamera til Simon, for eksempel. Det kan man sagtens. Han vil næsten ens badeshorts til dem, der måtte have glemt det. Måske kan det skæmte, det sparer sig med dækken og vand. Så nu er vi flot equipped i næsten ens Billabong badeshorts. Fordi at vi jo skal nyde aftenen her efter. Nej, vi har lige været ude at spise på Joe's Spaghetti Factory. Det var sgu meget lækkert. Det var masser af mad for en billig penge. Billig jerks, god C-vitamin-juice til rette. Godt. Og nu har vi kravlet ned i hotellets hot tub for at skyde lidt video der på og til Simpsons. Ja, som vi kan se, så er der ikke bobler lige nu. Det er fordi, at vi måtte slukke for det. For ellers så kan man ikke køre, hvad vi siger. Det går ikke, når det er det handler om. Vi var lige smule i sauna, før vi kom herud. Måske tager vi en tur i Stigebad bagefter, det ved vi ikke helt. Vi gør sådan noget passer. I aften skal vi bare, der tager vi stille og roligt. Vi skal måske købe lidt ind, og så skal vi snart pakke, fordi vi skal videre til Kicking Horse i morgen. Vi skal tidligere op, vi skal ned og morgenmad på hotellet klokken 6, og så kører vi kl. 6:45 mod Kicking Horse, så vi faktisk er det allerede lidt i 9. Klar til en lang skidag i powerfyldte Kicking Horse, som har fået sådan en Det skulle blive godt, men næste entry kommer vel fra Kicking Horse, så. Forhåbentlig fra den udendørs pool, som rygtes er på stedet. Det satser vi stærkt på. Men indtil da, så er det godt. Kør bobbet.